80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 0 gange 10 er 0. 1 gange 10 er 10. 2 gange 10 er 20. Og 3 gange 10 er 30. Kan du se hvad der sker? Kan du se hvad der sker? Et 0 bag tallet og ikke mere. Kan du se hvad der sker? Kan du se hvad der sker? Et 0 i enden og ikke mere. 4 gange 10 er 40. 5 gange 10 er 50. 6 gange 10 er 60. Og 7 gange 10 er 70. Kan du se hvad der sker? Kan du se hvad der sker? Et 0 bag tallet, det er det der sker. Kan du se hvad der sker? Kan du se hvad der sker? Et 0 bag i, det er det der sker. 8 gange 10 er 80. 9 gange 10 er 90. Og 10 gange 10 er 100. Nu er der ikke flere, nu er der ikke flere. Det er lige det der sker. Nu er der ikke flere, nu er der ikke flere. Det er lige det der sker.